Vi skal jo på ekspedition her til Antarktis, så derfor er det vigtigt, at vi ved, hvad vi skal have med. Derfor har jeg taget et spejlsmål, for vi skal selvfølgelig finde ud af, hvad vi egentlig skal have med. Og nu vil jeg gerne vise, hvad der skal med, når man faktisk skal på tur. Og lad os starte med det første lag. Og som I kan se, så er jeg startet med det første lag, fordi det første lag, man skal starte med, det er altid skiundertøj. Det er det, der skal sørge for, at du holder dig varm. Så hvis du prøver at være på en skiferie, eller du har prøvet at være til spejder, hvor man skal have skiundertøj på, fodbold, det er det første, man skal gøre. Det er også en god ting, som jeg kan gøre, at når man sveder, så holder det stadigvæk varmt, men den ikke sørger for, at alt dit sved kommer ud i det andet. Så plejer man faktisk også at tage sådan her sokker på. Så du kan se, det er lidt specielt ved dem her. Det er faktisk, at de har sådan et inderlag, der gør, at det absorberer selve sveden, sørger for at holde varm. Det her det er andet lag, og det vil sige, det er det, man skal have på, når man faktisk er i ens camp. Det er også der, man plejer normalt at gå rundt med de her bukser. Og det er også meningen, at man sørger for at have den her på indenunder. Man skal ud og gå på vores ekspedition, så er det faktisk ikke meningen, at man skal have den her på, men det er kun skiven. Og så skal selvfølgelig huske at have botten på. Og jeg ved, I også har fået en, derfor den skal vi huske at tage på, når vi tager til ekspedition. Men nu til det tredje lag. Nå. Så er vi nået til det tredje og sidste lag, og det er det her lag, vi skal tage på, når vi faktisk skal ud og gå i kulden. Jeg skal starte med den her dunjakke. Derefter så kan jeg vise den her regnjakke. Og det er faktisk meningen, at den skal sørge for, at du både kan få luft, når vi gør plads, men den også tager vind. Det vil også have handsker på, fordi ligesom med sit embedsvej, så starter man med et inderlag. Så har man nemlig de andre handsker her, som man skal på udenover. Og det smarte ved de her handsker er, at man selvfølgelig kommer til at svede lidt, når man er i gang. Så kan man faktisk have den her inderhandske på. Men det her det sørger selvfølgelig for at holde dig rigtig godt og varm. Så er det aller sidste, man skal have på selvfølgelig på, det er en sko, et par skibukser og en hue. Og ligesom med handsken, så har den også et lag, som man kan tage af. Det her det kan være meget godt til at holde dig varm med, men det kan også sørge for, at du også kan gå i alt slags vejr. Det var det sidste lag. Jeg er nu kommet til, hvad man skal have med i campen, hvis man skal ligge og sove. Og det første, man selvfølgelig skal have, det er et dækkerlag. Og det er det første, man kan tage. Så det her, det kan man lægge under selve dit dækkerlag. Den her med. Så skal man selvfølgelig også have en sovepose. Det er ret vigtigt, at man selvfølgelig tager den, som der er vant til kulde, tur på minus 43. Hvis man skal have mad i din camp, så er det vigtigt, at man for eksempel har sådan en gasbrænder. Og det er et trækassat, man skal bruge til det. Det her, det er lækkert at spise, når man faktisk skal over i nogle temperaturer, som der er virkelig kolde. For det man gør, det er, at man åbner den her, og så hælder man kogende vand ned i, spiser man fra den her. Og så bliver det faktisk tydet op. Så det er frysetørret mad, der er lavet her. Og nu vil jeg godt lige sige, vi ses i klassen. Tak for nu.